Vi genoptager generalforsamlingen. Og det betyder også, at det meste af snakken helst skal foregå heroppe nu, den næste times tid. Og det er sådan, som jeg også meddelte jer ved den første del af generalforsamlingen, at punkt 3, orientering om regnskab og virksomhedsplan, at det er en del af beretningsdiskussionen, og at der er mulighed for der at kommentere den del af det også. Og det betyder altså også, at det ikke bliver behandlet som et særskilt punkt under punkt 3. Så det indgår altså nu. Og lige om et øjeblik, så giver jeg på ny formanden ord til et kort oplæg til beretningsdiskussionen her. Og så vender jeg lige tilbage til, hvordan vi får taklet, når I nu er dusinvis, der ønsker ordet bagefter, hvordan vi klarer det. Det siger jeg lige et par ord om, når Sten har givet sit oplæg. Så værsgo, formand. Tak for det. Jeg håber, I har haft lige så udbytteri 2,5 timer, som jeg har, sammen med fagfæller eller partifæller. Vi har lige haft det gamle repræsentantskab har haft deres sidste tur. Lige nogle nedslagspunkter fra det, jeg har hørt, og sådan lige en appetitvækker til måske den diskussion, vi skal have nu. Nogle siger, at loven må ikke indsnævres. Det er sådan set meget enig i. Men samtidig vil vi også gerne have retning. De retninger, som vi taler om i repræsentantskabet, handlede om kerneopgaven omkring læsning, læserløft og litteratur som det ene. Mødepladsen. Det hedder mødeplads både på svensk og norsk, og faktisk også det hedder ikke sådan i Finland, men det er faktisk også vigtigt at mødeplads forstået som demokratisk mødeplads, men også som et fysisk rum, som by kan udfolde sig om, og så digital dannelse. Så den der med, om det skal snævres ind, eller der skal retning, synes jeg er en vigtig diskussion. Så var her, vi også haft i de par timer, siden vi sidst sås, har jeg i hvert fald hørt diskussionen om risikoen for overhovedet at sætte en lov i spil. Nu får vi et lovtjek. Det har ministeren lovet os. Det synes jeg på ingen måde, vi skal være kede af. Jeg vil sige, at risikoen for at blive usynlig eller uklar, den er endnu større. Og hvis vi måler på nogle af de ting, som loven siger i dag, udlån, så går det nedad. Undtagen, da vi havde e-bøgerne frem. Udlån af CD'er, brug af internet, musikdelen, så går det nedad. Det er del med en stor risiko. Så vi bliver nødt til, efter min mening, at sætte biblioteket også ind i en ny kontekst. Men lad os tage snakken. Jeg håber, der er mange, der vil tage ord og nuancere det billede, vi har herfra. Det er det, vi er sammen om. I har ord. Tak for det. Så er debatten åbnet, og det er sådan, at der ligger i alle deltagermapper en seddel, hvor man kan skrive sit navn, og den kan man så aflevere herop til mig, hvis man ønsker at komme på talerlisten. Og så er det sådan, at debatten foregår heropfra, og vi har opstillet en mikrofon, som betyder, at når man ønsker ordet, så taler man altså heroverfra. Så vi samler os lige herover så, og giver plads til de mange talere. Jeg har to indtegnet på nuværende tidspunkt, og det tager vi fat på, mens de andre sidder og tænker, og eventuelt afleverer sedler herop. Så tager vi fat på de første to, der har meldt sig til debatten, og den første det er Hanne Pekonska. Værsgo. Der var jo mange vigtige emner, som formanden bragte i spil. Og selvfølgelig som nuværende medlem af FU, der er jeg selvfølgelig enig langt hen ad vejen. Men der er dog et af punkterne, som har givet en del debat, både i repræsentantskabet, men også i forretningsudvalget. Og det er den her nye lov. Altså ikke, om man lige tager et servicetjek, men skal den nu helt omskrives? Altså jeg tænker lidt på den, lidt ligesom grundloven. Det er der jo heller ikke mange, der er meget for at pille ved. Der, hver gang den kommer i spil, så maner man lidt til besindighed.
Hvis vi nu kunne være sikre på, at politikerne på Christiansborg alene sådan holdt sig til de runde termer, så gjorde det jo ikke så meget. Altså, fordi jeg tænker noget med uddannelse, læring og demokrati. Bare vi kunne få det i den boldbane. Men man kan jo godt risikere, at man går et spadestik dybere, og så kan der faktisk godt være noget mere på spil. Så nævnte formanden også den del, hvor det handler om biblioteker uden fagpersonal. Nu kommer jeg jo fra en kommune, Odsherred Kommune, hvor vi er gået den modsatte vej af alle andre kommuner. Vi har faktisk ikke lukket, vi har tværtimod åbnet nye biblioteker, små biblioteker, som har været åbne for borgerne i området, og man frit kunne komme og gå. Og lige nu der er der nogle af dem, som har begrænset fagpersonale, men der er egentlig på tale, at man vil yderligere centralisere fagpersonalet, og så kan man i stedet for rekvirere en fagperson til sit lokale bibliotek. Og bare sige, hvis det er sådan, så vi ligesom ruller, altså hvis vi ser det hele sort-hvidt, så et bibliotek er ikke et bibliotek, hvis ikke der er en fagperson til stede, så tror jeg, vi gør en fejl. Så tror jeg faktisk, vi lukker rigtig mange menneskers muligheder for at have biblioteksrummet også i deres nærhed. Og der er enormt stor søgning på de her åbne biblioteker, og folk kommer selvfølgelig ikke om natten, de kommer i dagtimerne, men de har det godt med, at de kan komme derned. Og hvis det nu lige pludselig bliver sådan over det hele, at vi stiller krav om, der skal være fagpersoner til stede, jamen altså, så vil det betyde, så er der faktisk nogle af de her mødesteder, uformelle mødesteder, det frie rum, som forsvinder. Den tredje del, som jeg vil tage fat på, det er børns læselyst, og det er et gedigent problem. Jeg er jo selv lærer og kan selv se, hvilket hestearbejde det er at få børn til at læse. Og det er jo uomtvisteligt, at forældrene har en særlig rolle, måske særlig grad mor, og selvfølgelig har skolen også en særlig forpligtelse. Jeg tænker bare, hvor forlagene hen i det her? Altså, de er jo overhovedet ikke fuldt med udviklingen. Hvis man tænker på, hvilke muligheder der er i de digitale bøger, så er de jo ikke, det er jo ikke det, børnene de møder. De møder bare en digital bog via en iPad. De møder jo ikke en bog, hvor Harry Potter springer ud, eller hvor man sidder med briller på og render igennem tunnelen, og ordene måske kommer i hovedet på en. Altså, der er uanede mængder af muligheder. Så jeg tænker, hvis man tog fat på den del, så kunne det jo godt være, at vi ikke alene kunne få pigerne tilbage, men også kunne få drengene ind i folden. Tak for det til Hanne. Den næste og foreløbig sidste indtegn, jeg har til Brettens diskussionen, det er Pau Østergaard Jensen fra Albertslund, og han er politiker og Socialdemokratiet. Værsgo, Pau. Ja, tak. Men så er jeg jo god taletid, kan jeg regne ud. Hvad hedder det? Jeg tror, at det er vigtigt, nu kigger vi ind i en ny lov eller servicetjek eller hvad der skal til. Jeg tror, det er vigtigt, at vi som biblioteksforening, fagpersoner og politikere i fællesskab virkelig gør det, som denne her forening kan. Står sammen og forsvarer biblioteket. Og at vi er meget ops på, hvad det så kræver i den tid, der kommer, er skarpe på at sige, at alt det, man kunne jo have forberedt en meget, meget lang liste med alle de ting, der foregår på biblioteker rundt i landet. Og det er meget forskelligt, hvordan bibliotekerne ser ud. Fra en lille, altså, Albertslund er den geografisk set mindste kommune i landet. Der er 5,4 kilometer på tværs fra de yderste bebyggelser til hinanden. Sad sidste år og spiste middag sammen med dem fra Fagerskov, og der er så 80 kilometer. Og så er der Ringkøbing Skjern, som er den geografisk største kommune i landet, og sådan nogle ting. Så der er en varietet af biblioteker derude, og det, som man tilbyder, er meget, meget forskelligt, og behovene er meget forskellige. Så når vi skal have en ny lov, så skal vi i fællesskab og her være enige om at skabe konsensus om, at der er ikke noget af det, der foregår derude i dag, som med den nye lov ikke vil være muligt. Altså, det skal være sådan, at det, vi har, der er godt, det bevarer vi, og en ny lov giver flere muligheder, og måske gør det nemmere at forsvare al den forskellighed, vi allerede har i dag. Det tror jeg er meget vigtigt, at vi står sammen om at kræve,
over for vores respektive landspolitikere, og at personalet derude bliver ved med at lave et så godt og varieret tilbud, som vi beder dem om lokalt. Jeg tror, at der, man kan sige mange ting. Mange overskrifter er skrevet, er sagt om, og Hanne sagde også noget af det, oplysning, læring, dannelse og demokrati. Jeg tror, det er vigtigt, at man ikke stiger sig blind på konkrete medier, fordi så vil vi skulle skrive en ny bibliotekslov hver femte år, så hurtigt går udviklingen. Nogle siger, at de unge mennesker, der er under uddannelse i dag, halvdelen af de jobs, de skal ud og betjene, de findes ikke lige nu. Så hvem skulle kunne forudse, hvad et bibliotek helt konkret og rent lavpraktisk skal kunne tilbyde om 10 år? Det er der ingen af os her, der ved for alvor. Vi har nogle bud på det. Men det er mere sådan, hvilke formål skal en lov opfylde, vi skal være optaget af? Og under hvilke rammer skal vi tilbyde? Jeg tror, det er vigtigt med en rammelov. Jeg tror, det er vigtigt med en lov, der er så rummelig og har så brede rammer, at vi kan blive ved med det, vi gør i forvejen. Så ved jeg ikke, jo, at det der med, om, som nogen siger, at en lov, den vil også gøre det nemmere at slås for, at få flere penge på bordet, at vi går fra at være i en forsvarsposition til at være sådan en mere offensiv, hvor vi kan kræve penge til alt det, en ny lov skriver ind. Det alt afhænger jo af den styrke, de mennesker, der siger tingene, har. Og det kommer så an på, hvor stærke vi er lokalt til at sige, at altså os, der godt vil have bibliotek, at det skal vi så også putte ind i budgetterne lokalt. Det tror jeg sådan set ikke, en lov kan sørge for. Men jo, måske kan en diskussion og en opmærksomhed om proces og tjek gøre, at vi har nogle gode argumenter, og flere mennesker opdager, at de rent faktisk har en stor kærlighed til biblioteket. Og det er jo det, vi skal bruge som vores benzin. Så vil jeg sige lidt om, at når vi står jo også for, jeg ved ikke, om vi er nået, om vi skal sige det nu, at vi står jo også for valg af formand og næstformand, så vil jeg bare ganske kort lægge mit kort i hatten med Sten. Jeg er glad for, at han genopstiller til genvalg som formand for foreningen. Og det har været dejligt at arbejde sammen med ham i forretningsudvalget. Jeg tror, at den enighed, vi på tværs af diskussionen i virkeligheden har haft om kærligheden til biblioteket og hvordan vi udtrykker det, at den kan vi fortsætte med i den kommende periode med Sten som formand. Tak. Tak for det. I mellemtiden har jeg så nu fået tre nye på talerlisten, og det er jo dejligt. Den første af dem er Kirsten Bult. Værsgo, Kirsten. Ja, jeg vil meget gerne takke formanden for en inspirerende og spændende beretning, som ikke kun peger bagud, men giver nogle rigtig gode retningslinjer for, hvordan bibliotekerne og DB skal udvikle sig fremover. Jeg er rigtig glad for arbejdet med, eller forslaget til, en læsestrategi. Det er virkelig noget, vi mangler. Det er virkelig noget af det, som vi skal arbejde hårdt på, bliver til en virkelighed, fordi det vil kunne gøre næsten en verdensforskel, hvis det er, at vi kan få alle børn i Danmark bare til at mestre det der med at læse. Så en national strategi, ja tak, en national strategi, der bygger på et kommunalt engagement, hvor skoler og folkebiblioteker de arbejder sammen om at løfte den her opgave. Fordi vi har jo præcis hver sin forskellige opgave ind i det her, men vi har et fælles ansvar for at løfte børnenes læsefærdigheder. Så Hanne, det du snakker om med bibliotekerne skal være ude der, hvor folk de er og nemt kan komme ind. Jeg er fuldstændig enig. Da vi lavede de åbne biblioteker, der var det jo en øjenåbner, og det var virkelig et løft i forhold til at give rigtig mange borgere adgang til bibliotekerne. Jeg synes, det er virkelig et godt tiltag. Vi udbygger det, vi arbejder med det, vi designer biblioteker, så borgerne selv kan finde rundt. Men jeg vil meget gerne slå et slag for, at biblioteker ikke bare er åbne helt for sig selv, og borgerne er alene hjemme på bibliotekerne altid. Det dur simpelthen ikke. Det skal være sådan, at der er en professionel biblioteksbetjening af en professionel biblioteksmedarbejder i noget af den her åbningstid, fordi der er jo faktisk stadigvæk, og vil altid være, nogle borgere, der har brug for hjælp,
vejledning, guidning og hvad man nu ellers kommer og har brug for, når man går ind på et bibliotek og møder en professionel biblioteksmedarbejder. Ny bibliotekslov eller ikke ny bibliotekslov. Jeg synes, det er en virkelig vigtig debat, vi har om den lov, vi har, fordi der er altså nogle helt klare begrænsninger. Og som Lars Bornes sagde på repræsentantskabsmødet, så er det også farligt bare at blive ved med at have den her lov, fordi den er knyttet så hårdt op på det med at stille materialer til rådighed, altså stille bøger og andet relevant materiale til rådighed. Så det er rigtig vigtigt, synes jeg, at vi har debatten, og jeg tror altså også, at jeg bliver mere og mere overbevist om, at vi må arbejde på at få en ny lov. En lov, som ikke har for mange begrænsninger. Tværtimod en lov, der peger fremad. En lov, hvor der er plads til mere omkring vores forpligtelse i forhold til at skabe et demokrati, i forhold til at skabe nogle kompetente borgere, der kan være demokratiske borgere i vores samfund. En lov, der bygger på læring. En lov, der bygger på, at vi skal også lave kulturelt aktive borgere. Aktive borgere. Så der er noget at tage fat på der, og jeg mener faktisk, at vi er rigtig godt i gang med den her debat. Og alting er jo farligt, i hvert fald når man snakker lovgivning. Så vi skal have mod til at sige, jamen vi har brug for en ny lov, fordi vi har brug for nogle andre redskaber, når vi skal lave et relevant bibliotekstilbud. Det var det, jeg ville sige. Tak for det til Kirsten Bolt, og den næste på talerlisten er Pia Henriette Friis. Værsgo, Pia. Tak for det. Jeg vil sige lidt fra bibliotekscheferne. Jeg er formand for Bibliotekschefforeningen, og vi er rigtig glade for, at der kommer lys på bibliotekerne. Og det er der kommet med den udmelding, ministeren kom med sidste sommer. Vi arbejder med en gave til ministeren, og den har vi lovet hende ved vores årsmøde her i februar måned. Det var så heldigt, at hun også glæder sig til at modtage gaven. Så den vil vi overrække hende her i løbet af en måneds tid, måske lidt længere, når vi er færdige med den. Men gaven, den skal sætte fokus på bibliotekernes rolle i en ny oplysningstid, kunne man sige. Vi står over for andet. Vi står blandt andet over for opgaver som digital dannelse, læring for livet eller læring i livet, kunne man sige, styrkelse af fællesskaber gennem læsning og en mangfoldighed af kulturelle aktiviteter. Nu fik jeg det lige med. Vi drøftede rigtig meget litteratur tidligere op på repræsentantskabsmødet. Bibliotekerne understøtter det aktive medborgerskab, og vi giver rum for den demokratiske samtale. Det er sådan essensen af den gave, vi ved at folde ud, der skal være input til, at ministeren selvfølgelig skal beslutte sig for, at vi skal have en opdateret bibliotekslov, der er rummelig, men vi skal selvfølgelig holde rigtig hårdt fat i det gode i den lov, for eksempel det, der hedder fri og lige adgang, og vi skal selvfølgelig holde fast i, at der er kommunal selvstyre, og vi har stor frihed ude i kommunerne til, at de enkelte kommuner bibeholder det råderum til at tilrettelægge den biblioteksdrift, man ønsker respektive steder. Tak for ordet. Tak for det. Den næste på talerstolen, det er Inge Dinis, som er politiker og fra Herning. Eller undskyld, Ikast Brande. Næsten. Hvor er du henne? Næsten. Ja. Og Ejner Lytto kan gøre sig parat efterfølgende. Det gør ikke noget. Det er fint. Ja, hej med jer. Inge Dinis fra Ikast Brande Kommune. Jeg er kulturpolitiker. Jeg er rigtig meget optaget af læsestrategien. Det er selvfølgelig sådan, at det er folkeskolen, der er forpligtet til at lære børnene at læse. Men bibliotekerne, de kan altså i den grad være med til at motivere til at læse. Og som Kirsten lige sagde lige før, samarbejdet mellem folkeskolerne og folkebibliotekerne, de er for mig at se alt afgørende. Vi skal simpelthen have fælles front i forhold til at få læsning på den nationale dagsorden.
Til daglig, man kan sige, i min fritid, der er jeg folkeskolelærer og underviser i en 8. klasse i dansk. Min fornemmelse er simpelthen helt klart, at hvis ikke vi hjælper hinanden med det her, med den her kæmpe opgave, som vi faktisk står over nu, og samarbejder med viden og om formidling af undersøgelser og have fokus på læsningen, så kan det simpelthen gå hen og blive en samfundsmæssig katastrofe. Den undersøgelse, som Tænketanken sammen med bibliotekerne har henviser til hele tiden omkring de unge piger, som ikke får læst, den hjælper mig som folkeskolelærer i den grad, fordi jeg kan med den i hånden gå ud og sige noget til forældrene og til mine kolleger. Og det vil jeg bare gerne understrege, det samarbejde, det tænker vi, det er rigtig vigtigt. I forhold til loven, så er der nogen af jer, der har nævnt det her med risiko ved at kigge indad. Og der vil jeg gerne bare lige kort fortælle jer, at i Ikast Brande Kommune, der havde vi for et par år siden temmelig trange kår på biblioteksområdet, og vi var faktisk rigtig bange. Vi var bange for, at der skulle blive beskåret så meget, som næsten ikke var muligt. Vi ligger langt, langt nede på listen af, hvad man betaler, eller ja, hvad det koster for borgerne at have et bibliotek. Jeg tror, vi ligger på en 97. plads. Så vi bruger virkelig ikke ret mange penge på biblioteket. Så havde vi Mosbjerg til at lave en undersøgelse, og det er jo det. Det er farligt. Altså, det er det, jeg henviste til, som risikoen ved, at man kigger indad. Og det viste sig så, efter de har lavet den her undersøgelse, at nu har vi faktisk fået lavet en kultur- og bibliotekspolitik, og der er meget større politisk fokus på vores bibliotek, end der har været før. Og det kan det at kigge indad jo altså også komme til at betyde. Så vil jeg gerne sige til Sten, at jeg synes, det var en rigtig god beretning og et rigtig godt oplæg. Og at jeg også bakker op om Sten som formand. Så noget, jeg lige skrev ned, at det åbne bibliotek, der har vi i Ikast Brande Kommune også haft rigtig stor succes med det, specielt i Nørre Snede. Men i den her omtalte undersøgelse, som Mosbjerg lavede for os for 2 år siden, der blev de frivillige spurgt, hvad betyder egentlig allermest? Og de svarede entydigt, at det ikke kunne lade sig gøre, uden at have den fagfaglige sparring, som de har rundt omkring på de andre biblioteker. Ja. Tak for det til Inge Dinis, og den næste taler er Ejner Lyduk fra Tornby. Værsgo, Ejner. Ja, tak for ordet, og tak til Sten for en rigtig god beretning. Jeg synes, det peger fint fremad for foreningen her. Og så vil jeg egentlig bruge min taletid på at sige noget omkring, skal vi have en revision af biblioteksloven, eller skal vi ikke? Hvis man ser på det generelt, så må man sige, at der kører en grønhøster hen over kulturen i Danmark. Hvis ikke vi havde de private fonde, så det meget pauvert ud for kulturlivet. Jeg vil også sige, at kigger man over de sidste 10 år på biblioteksvæsenet ude i kommunerne, så er det gået en vej, og det er nedad. Man skærer ned, man sparer. Derfor så er jeg ikke i tvivl om, at selvfølgelig skal man sige ja til et tjek af biblioteksloven, men jeg mener også, at man skal have den ændret. Jeg mener faktisk, at det må være sådan, at alle borgere i det her land, at de har simpelthen fri og lige adgang til et tidssvarende bibliotek. Og et tidssvarende bibliotek for mig, det er ikke noget med, at man kun udlåner bøger. Vi ved jo godt, at i dag over halvdelen kommer, fordi det er til andre gøremål. Og det betyder så, at når vi nu får en revision af loven, så må det være sådan, at der skal være nogle skaller. Og nogle af de skaller, det er selvfølgelig noget med, man skal fremme oplysning, uddannelse. En af de forrige talere nævnte også hele demokratispørgsmålet. Altså, vi står i en situation, hvor dele af samfundet eroderer, hvor man centraliserer. Der kan vi bruge biblioteket til det lokale mødested. Man har også talt om digital viden, digital dannelse, og det skal også være et skal. Altså, ligesom man tidligere skulle læse og skrive og regne, så er man i dag nødsaget til i et moderne samfund at have en digital dannelse. Og det betyder simpelthen omkring det med at have en kritisk analyse, det med at vide, hvad man kan og hvad man ikke kan på nettet. Det er noget, som enhver borger i et moderne samfund er nødsaget til at have noget viden om. Derfor så synes jeg selvfølgelig, at man skal sige ja til tjekket, og man skal sige ja til, at vi arbejder frem for at få en vision for det moderne folkebibliotek.
Og i min partigruppe diskuterede vi også, at vi skal ikke tale om bruger. Vi skal tale om borgerne. Det er et folkebibliotek, som er til for borgerne, og jeg mener, at biblioteket kan stadigvæk tilføre utrolig meget i det her samfund. Det er en af grundpillerne. Før var folkeskolen det også. For mange elever går i privatskoler i dag. Den her grundpille skal vi fastholde for at have det her fællesskab, hvor vi kan mødes, og hvor vi så i fællesskab kan fremme de ting, vi gerne vil. Tak for ordet. Tak til Ejner Lyduk, og den næste taler, det er Lars Bornes. Silkeborg, skulle jeg måske sige også. Jeg vil bestræbe mig på kun at sige noget om noget, der ikke er blevet rigtig sagt endnu. Tak for en god beretning i hvert fald. Ej, det er jo blevet sagt før selvfølgelig. Men den har rigtig mange fine elementer i sig. Jeg synes, det er helt fint, både politisk og fagligt, med en læsestrategi. Jeg kunne personligt godt tænke mig, at vi i de år, der kommer, begynder at tale om en læringsstrategi. Begynder at tale folkebibliotekerne ind i den kommunale læringsstrategi, sådan at vi i højere grad blev en formaliseret partner til det, de læringsbestræbelser, de uddannelsesstrategier, der er i kommunen. Det er, jeg anser biblioteket for at være en læringsinstitution, til lige med det en kultur- og dannelsesinstitution. Jeg kunne godt tænke mig, at det blev italesat nationalt. Så synes jeg også, det er fint, der er det fokus, der er på litteratur. Men gør stilfærdigt opmærksom på, at der er jo en hel del ting i det her menneskeliv, som trods alt ikke tager sin udgangspunkt i litteraturen. Vi skal bare ikke glemme det, men jeg synes, det er fint at køre en kampagne på det. Samtidig vil jeg advare mod, at vi har en bogstrategi. Samtidig så kommer vi til at sige bøger, når vi egentlig mener litteratur. Fordi vi er jo principielt, håber jeg, lige glade med, om det er i en bog, litteraturen findes, eller om det er på en iPad, eller hvor den findes. Det er litteraturen, der interesserer os. Vi er altså ikke en del af bogbranchen. Det er vi ikke. Ja, så er det det med loven, jeg lige vil give et par ord med på vejen. Jeg synes, at den lov, vi har nu, den er ualmindelig risikofyldt. Den er risikofyldt på den måde, at selv kulturel aktivitet, som nævnes i den, er knyttet til materialer. I hænderne på de rette og i den rette dialog, der vil de dalende udlånstal kunne bruges som et argument for at begrænse rammebevillingerne til biblioteker. Og det sker formodentlig også sommetider. Så derfor lad os blive fri for det åg, det er at være knyttet så tæt til materialerne. Hvis kun havde et ord eller en lille bitte sætning, jeg fik lov til at putte ind i den nye lov, så skulle det nok være med udgangspunkt både i svenskerne, finnerne og nordmændenes, det valg, de har truffet på det område, det skulle være samlingspunktet. Samlingspunktet for involvering, deltagelse og demokrati. Hvis man kun fik et skud, og der kun var et skud i bøssen, så tror jeg, at jeg ville vælge det. Tak. Og det er jo ikke til at vide, hvor mange skud der er i den, men nu går vi over til Erik Thorlund Jebsen. Hvor er du henne? Der kommer du. Det er godt. Og den næste er Liselotte Hillestrøm. Tak for ordet. Jeg er sådan set ikke gået enig med nogle af de forrige talere eller i beretningen, men jeg er lidt forundret over, at man snakker om en revision af en bibliotekslov på, jeg ved, er der nogen, der kan huske, hvor mange sider den er på? Og så snakker man kun om den lille del, der omhandler folkebibliotekernes formålsparagraf. Vi er dybt afhængige af, som folkebiblioteker, at loven forpligter staten på et engagement på en lang række områder. Det er for eksempel centralbiblioteksområdet, noget materialeoverbygning og noget kompetenceudvikling. Det er i forhold til nogle nationale services, bibliotek.dk, Danbib, forskellige andre ting. Jeg tror, hvis vi tager bare de forpligtelser, der ligger der, og ikke engang medtænker nationalbibliotekerne,
så er vi oppe omkring noget, hvor staten faktisk yder omkring 250 milliarder. Jeg synes, det er utroligt vigtigt, at hvis vi virkelig vil ud og arbejde med at lave en ny bibliotekslov, så må I simpelthen se i øjnene, så er det ikke kun formålsparagrafen, der er alle bold, altså det hele loven, der bliver kastet op i luften. Og så skal vi altså også forholde os professionelt til de dele. Fordi hvis kommunerne, det er fint, hvis vi kan beholde vores selvbestemmelsesret på en række områder, men hvis vi selv skal til at betale for de ydelser, som staten i dag er forpligtet via loven til at betale, så kommer vi på skideren, venner. Jeg er ked af at sige det. Så jeg appellerer til, at man har et lidt større blik på loven, når man går ind i det her arbejde, og er klar over, at der er mange andre bolde, der kommer i luften. Tak for ordet. Tak for det. Og den næste og foreløbig sidste, jeg har på talerlisten, er Liselotte Hillestrøm. Vent. Ja. Jeg er kulturpolitiker i Hedensted Kommune, men jeg er også skolepolitiker, fordi de sidste 12 år har jeg været medlem af bestyrelsen. De sidste 8 har jeg været formand for skolebibliotekerne, den forening, der nu hedder Kommunernes Forening for Pædagogiske Læringscenter. Og vi må alle sige, at det er dybt bekymrende, når at PISA-undersøgelser viser, at omkring 15% af vores danske skoleelever, der går i 9. klasse, ikke har funktionelle læsekompetencer. Noget andet, jeg synes, der er dybt bekymrende, det er, at der er færre og færre, der sætter sig med en bog i fritiden. Så jeg synes, det er rigtig godt, at vi byder ind til, at vi skal have fokus på det her. Vi skal have nogle stærke unge mennesker i fremtiden, der læser og har lyst til at læse. Ikke kun fordi det er noget, man skal, men det er fordi, man noget har lyst til, og man har brug for at udvide sit univers. Så selvom jeg nu er formand for foreningen, så må jeg også sige, at jeg er afgående formand, men det skal i hvert fald være min afskedsreplik i forhold til det samarbejde, vi også har haft foreninger imellem. At det her, det står vi fælles front om, og det her, det gør vi virkelig et stykke arbejde for, fordi det er utrolig vigtigt, at vi alle vores unge mennesker, de får lyst til at læse, de går på biblioteket, fordi de har lyst, fordi der sker noget spændende, og de også tager en bog med hjem. Tak for ordet. Tak for det. Og den næste, og så forløbig sidste igen, er en person, der har stået på den her scene i rigtig mange sammenhænge gennem mange år. Velkommen, Vagn. Ja, og jeg er da meget glad for at være tilbage. Nu er jeg kommet ind i kulturudvalget igen. Jeg har holdt en pause på 4 år og fået lov til at tænke mig om. Det er jo ikke altid, man får det at reflektere i 4 år. Men jeg hørte formandens tale, og det var udmærket, og der er en god beretning. Der er jo nogle skalopgaver, som man gerne vil have ind. Men jeg hørte også Brognæs sige, at vi skal være en læringsinstitution. Jeg vil bare advare Brognæs mod, at den læringsinstitution, der hedder folkeskolen, har 3.287 læringsmål fra 0. til 9. klasse. Hvor mange læringsmål vil du have, Brognæs, i biblioteksverden for at blive en læringsinstitution? Det var det ene. Det andet var, at jeg er dybt enig med Erik Thorlund Jeppesen i hans tale om, at man kan ikke kun, nu er vi nok et kommunalt forum mestendels, men der sidder dog nogen, der ved, hvad staten indbærer, at disse penge, der er givet i biblioteksloven til alle mulige andre ting end lige nøjagtig formålsparagrafen er stillet noget til rådighed. Jeg vil advare mod, at man vender op og ned på biblioteksloven. Jeg er så enig med Sten i, at man kan altid være med til at lave et tjek. I vores gruppe blev der sagt, lav en vision, lav en strategi, før I går ind og piller ved noget, der hedder biblioteksloven. Koncentrer jer nu om visionerne og strategierne, inden I piller. Jeg nævner bare 2 ting, som den nuværende regering og den nuværende kulturminister er optaget af. Det er marked og brugerbetaling. Tak for ordet. Og det lykkes jo at holde debatten i gang, og det er dejligt. Så den næste, jeg kan give ordet, det er Bente Refslund. Værsgo, Bente.
Ja, tak for ordet. Jeg hedder som sagt Bente Refslund. Jeg er ny kulturpolitiker i Silkeborg Kommune og nyvalgt kommende medlem af repræsentantskabet. Og det glæder jeg mig rigtig meget til. Jeg vil tilslutte mig kor og selvfølgelig, der siger tak for en beretning, der både pegede på alt det, som er blevet gjort, og på noget af alt det, der ligger foran os. Jeg blev optaget af forskellige ting. Jeg blev meget optaget af bibliotekernes rolle som både danner og uddanner. At bibliotekerne har og skal udfordre os alle sammen på tværs af køn og alder og uddannelsesbaggrund, og alle de andre forskelligheder og ligheder, vi kan stille op. Og det er jo så også her, hvor man kan tænke både læsning og digital dannelse, ikke kun er en sag for børn og unge, men også er en sag for folk som mig, der har lidt flere grå hår på hovedet. Men hvis jeg skal vende tilbage til de unge, så var det noget af det, som Liselotte snakkede om, hvor mange unge i 9. klasse, der har funktionelle læsevanskeligheder. Det er nu også sådan, at der ikke alene er en masse unge, der har funktionelle læsevanskeligheder. Det er også sådan, at der er 60-70.000 unge i det her land, som befinder sig på kanten af samfundet, altså uden en stabil tilknytning til uddannelse og arbejdsmarked. Og en af barriererne for de her unge, der kan være mange, men en af barriererne kunne jo også netop være, at man ikke har opnået karaktergennemsnit i folkeskolen, der giver en mulighed for at komme i gang med en erhvervsuddannelse. Det er ikke en opgave, bibliotekerne skal løse roligt. Det er ikke noget, det er ikke det, jeg vil stå og sige. Men det, jeg måske ville sige, det var, at jeg ser også for mig biblioteker, som med ganske god fornuft kan have en opgave, der peger på at sige, hvordan kan vi gøre det at læse, det at søge viden, interessant også for de unge, som har svært ved at se, at det er mening med livet. Om det skal foregå via de gode gamle bøger, som jeg selv elsker højt, eller om det skal foregå via andre medier, det må fremtiden vise. Bibliotekerne skal gerne rumme det hele, og lovgivningen skal også gerne give bibliotekerne mulighed for at løfte både dannelses, uddannelses og almindelige nysgerrighedsskabende opgaver. Tak for ordet. Tak for det. Og nu er jeg hermed løbet tør for indtegnede talere til beretningsdiskussionen næsten. Fordi nu kommer Lars Bornes, nemlig således provokeret. Jamen, jeg vil gerne sige tak til Vagn for hans interesse for mit indlæg. Det luner. Det, jeg sagde, det var, at jeg kunne godt tænke mig, at vi begyndte at snakke om at italesætte og nedskrive en mere formaliseret strategi for, hvordan vores samarbejde ude i kommunerne er med uddannelsesinstitutioner herunder folkeskolen, men også ungdomsuddannelserne. Og du ved selvfølgelig, Vagn, at det står der næsten også i den gamle lov. Der står i hvert fald, at vi skal fremme uddannelse. Det er egentlig bare den, jeg sådan godt kunne tænke mig at have tydeligt gjort. Så jeg tænker, vi er enige på det punkt. Med hensyn til læringsmål, så tænker jeg, jamen der er jo lidt overvejende læringsmål for os, og det er at understøtte uddannelserne i de læringsmål, de har. Om de så har flere tusind, deres udfordring, vi understøtter dem. Var det svar nok? Det bliver nok aldrig svar, helt nok. Tak for det, og Vagn ryster på hovedet. Det var ikke svar nok til Vagn, men det ændrer dog ikke på, at han ikke har anmodet om at få ordet endnu. Jeg tænker, der er god grobund for en fin snak og en kop kaffe senere på dagen. Og således igen løbet tør for indtegnet til beretningsdebatten, kigger jeg mig omkring, og så ser jeg formanden, og så tænker jeg, at han vil nok gerne give en replik. Ja, og måske en kop kaffe. Ja. Fantastisk. En livlig, rigtig god, nuanceret debat, som også har forskellige retninger, og som giver lidt forskellige bud. Hvordan kunne man samle dem op? Jeg prøver her. Hanne starter med, at det her det handler om, måske at røre ved grundloven. Ja, det er ikke en grundlov, der er skrevet i 1950. Det er en grundlov, der egentlig udtænkt i midten af 90'erne, hvor der ikke var nogen iPads, hvor der var ikke nogen sociale medier, hvor der var ikke en rigtig masse ting. Og når jeg så sammenholder det med, at vi
er nok, synes jeg, en af de allermest innovative institutioner, der findes i det offentlige. Og det er selvfølgelig store ord. Men når man kigger eller spørger ind i jeres kulturudvalg, så vil jeg gætte på, sådan er det også i Aarhus, at der er rigtig mange af politikerne, hvis I spørger ud på gaden, rigtig mange af borgerne, som ikke helt har forstået, hvad det er, der foregår her. Der foregår så meget, og man har flyttet sig så fantastisk meget i løbet af de her over 20 år, siden man lagde de her ting til grund for en, hvad hedder det, lov. Alene det, synes jeg jo, hvis vi skal følge med tiden, hvis vi skal følge med det her, fortæller, at der er behov for det. Vi kunne også gå til udlandet og kigge på, gør man nogle steder det? Ja, det gør man faktisk i hele Nordeuropa, fordi der flytter man sig også. Det, jeg synes selvfølgelig, at det er rigtig vigtigt. Men lad os nu tage én ting ad gangen. Den tidligere formand, Vagn Ytte, var oppe. Det er dejligt at høre din stemme igen, Vagn. Han tordnede i forhold til at sige, husk nu strategi før lov. Det her, det handler meget om strategi. Sidste 2-3 landsmøder, topmøder, har handlet om, hvilken retning skal vi have. Vi kan godt sige, vi har en bred og fin lov, vi kan gøre, som vi har lyst. Vi kan være lidt under radaren. Nej, vi prøver faktisk at sætte retning. Om det hedder skalopgaver eller retning, er for mig lidt det samme. Og der har, jeg kan høre også, at den der med skalopgaver er i, ja, den er lidt på grænsen. Men retning er der brug for. Usynlighed er noget af det værste. Og det tror jeg også, hvis I går ind i jeres kulturudvalg, eller ud blandt borgerne, og siger, jamen, hvad er det, biblioteket skal og kan? Der har vi brug for at sende nogle klare, tydelige, strategiske pejlemærker. Det synes jeg, vi har gjort igennem de sidste par år. Det synes jeg også, jeg hører mange af de forsamlede give. Så jeg gentager lige de ting, som jeg synes i hvert fald er vigtige. Litteratur. Vi er en eneste institution, der beskæftiger sig med den her. Og derunder selvfølgelig læselysten, som er helt central. Jeg har haft nogle lærere og nogle folk oppe, og jeg er selv også lærer, og jeg er dybt bekymret for det her. Og mødepladsen, samlingspunktet, demokratiske torv, det er rigtig vigtigt, og hele den digitale dannelse. Skal der så være en fuldstændig klar opgave, som enhver kommune på komma eller punktum skal opfylde? Nej. Der skal være et kommunalt råderum. Der er forskel på Albertslund og Ikast-Brande, og det skal der stadigvæk være. Og derfor skal det selvfølgelig også være en rammelov, men der skal være noget retning. Det er mit klare budskab, og jeg er også glad for, at Bibliotekschefforeningen også går i den retning. Så er der nogen, og så hele debatten om læsning og litteratur og læselyst. Jeg hælder selv lidt over i Lars Bornæs-lejren og siger, jamen det handler om læring, men jeg har også en stor respekt for, at vi har nogle forskellige opgaver og nogle forskellige kompetencer. Det er ikke bibliotekaren, der skal lære børnene at læse. Men det kunne godt være bibliotekaren, der sørger for, at man bliver ved med at læse. Og det er lidt op derfor, vi kalder det læselyst. Og så skal vi så selvfølgelig have forældrene med. Da den her undersøgelse om nedgangen i læsningsfrekvensen blandt de unge blev offentliggjort, var forældreorganisationen også med. Og de er helt klar. De vil også gerne være med i det her. Så den her treenighed vil vi meget gerne arbejde videre med. Til sidst et par enkelte nedslag, der blev snakket om biblioteker uden personale. Jeg er bekymret, hvis det skal ske. Selvfølgelig skal vi måle tingene op mod tilgængelighed. Det er rigtig vigtigt, at bibliotekerne er tilgængelige. Det viser alle undersøgelser. Men vi kan virkelig måske beskyldes for at være tomme skaller, hvis vi bare har et rum, hvor der er nogle bøger. Det er en diskussion, som vi selvfølgelig også skal have. En anden ting, det er, at Erik
Thorlund Jepsen, også havde nogle gode pointer. Det synes jeg, det må jeg anerkende, at det her, at vi skal selvfølgelig kigge på, at staten også har nogle skal-opgaver ind i det her område, og som vi virkelig også skal passe på, at de ikke trækker sig fra, fordi det bliver dyrt for sektoren. Godt, at du rejste den debat, det må jeg sige. Det har vi ikke fyldt så meget her. Så det er jo fint, at du og Osvagn trak det frem. Yes, den sidste ting. Et godt eksempel på, hvor innovativ og hvor bredtfagende ord og litteratur er. Det kan man tage til Randers i næste weekend og se på, at de pludselig er en by i galaksen. De kobler litteraturen til noget fysisk rum. Det er sgu meget godt tænkt. Og det er godt tænkt i forhold til, at det ikke bare handler om at stille materialer til rådighed. Det handler om at komme ud til mennesker. Og tak for en dejlig og god debat. Tak for det til formanden, og jeg gjorde opmærksom på allerede ved generalforsamlingens første del, at beretningen ikke er en, der skal godkendes af generalforsamlingen her, det vil sige, at vi skal ikke stemme om det. Så hermed er punkt 2 og 3, som indgik i debatten, afsluttet. Så har vi 4, 5, 6, 7 og 8 tilbage, og det har vi ganske få minutter til. Så det bliver jo spændende, om det kan lade sig gøre. Der er nogle valg, og det første, punkt 4, det er valg af formand, og dirigenten har fået oplyst, at der er et forslag, der hedder genvalg af den nuværende formand, og at der, så vidt jeg er orienteret, ikke er modkandidater, men for en god ordens skyld skal jeg lige spørge, om jeg har overset noget. Hvis det ikke er tilfældet, så synes jeg, at vi skal klappe. Tillykke med det, Sten. Tak for det. Så er det punkt 5, valg af første næstformand, og der har vi en motivation. Værsgo. Hanne. Sætter den altså lige lidt ned, så jeg ikke skal stå på tæer. Jeg har haft fornøjelsen af at være første næstformand i denne prægtige forening nu her i adskillige år. Og jeg besluttede allerede i august sidste år, at nu skulle der være plads i tid og i hovedet til nye ting. Og heldigvis så er det sådan, når nu man er inden for politik, at der er altid nye driftige kræfter, som kan tage over. Og det er også tilfældet her. Venstre peger på en kvinde, som sælger tryllestave på bibliotekerne i forbindelse med Harry Potter Festival. Det er en kvinde, som elsker science fiction-bøger. Og så har hun til lige med givet det arv til sin datter, som snart debuterer ved at have lavet forsiden til en ungdomsbog. Det er byrådsmedlem og rådmand Jane Jægin fra Odense, som vi gerne vil pege på, overtager posten som næstformand. Tak for det. Ja, det er lige tidligt nok at klappe. Ja, I må selvfølgelig godt klappe af det indlæg, der var. Men, men ellers er det sådan, at også her vil jeg lige for en god ordens skyld sikre mig, at det, jeg har fået oplyst, nemlig at der ikke er yderligere kandidater til posten som første næstformand, at det er rigtigt. Har jeg misforstået noget, så er det nu, I skal sige noget. Ellers er det nu en kendsgerning, at Jane Jægin er foreningens nye første næstformand. Og Jane, hvor er du henne? Jeg synes lige, vi skal have dig herop, så vi kan byde dig velkommen. Tillykke med det til foreningens nye næstformand. Og jeg kan se, hun har et talepapir med. Og der kan man jo så allerede øve sig i næstformandsrollen med at være utrolig kortfattet og vise, at det kan man også. Så det glæder jeg mig til at høre, Jan. Først og fremmest tusind tak for valget. Jeg skal sige, at jeg har kortet talen ned fra en time til en 3-4 minutter, så det kan godt lade sig gøre. Det er blot fordi, at der er nogen af jer, der heller ikke kender mig. Jeg har siddet i Odense Byråd i intet mindre end 21 år, og derfor i en alder af 43 opnået den lidenflatterende titel, at jeg er byrådets ældste.
Det håber jeg så, at jeg her måske sådan kan kompensere lidt for. Jeg har tidligere været rådmand for børne, unge og forældrehandicap, og er det nu for anden periode i By og Kultur. Og det, der ligger mig rigtig meget på sinde, det er hele vores kultur-, fritids- og folkeoplysningsområde, for jeg synes faktisk, det hænger rigtig godt sammen, og ikke mindst også med en kerne i bibliotekerne. Jeg sad sidste periode i KL's børne- og kulturområde, og det skal ikke være nogen hemmelighed, at jeg ved flere lejligheder fik betonet, jeg synes simpelthen, vi gjorde for lidt ud af Kommunernes Landsforening, hele vores biblioteksområde. Jeg har også prøvet i Sexby-regi at være med til at sætte bibliotekerne på dagsordenen, hvor vi dog trods alt fik noget flyvehøjde ind i vores debat, også om, hvor skal bibliotekerne være hen om 10 år, for jeg tror, det er vigtigt, at vi prøver at starte med at kigge langt, og så arbejder os tilbage. Bibliotekerne skal for mig i den grad understøtte demokratiet, den demokratiske udvikling. Jeg kan godt lide at arbejde efter devisen, at den, der har evnen, også har pligten. Og her mener jeg faktisk, at vores biblioteker har en enorm stor evne, og dermed også en meget, meget stor pligt. Ikke mindst i tider, hvor fake news og hurtige informationer stryger det over, at ikke mindst for vores kommende generation har vi en rigtig stor forpligtelse. Derudover så er der et rigtig stort potentiale. Jeg ved godt, der er nedgang. Det er i udlånsmaterialerne, men biblioteket er også bare så meget mere i en moderne virkelighed. Det er også et sted, hvor vi faktisk mødes på tværs af sociale skel. Vi har ikke så mange institutioner tilbage, hvor vi gør det, og hvor der er en enorm stor tillid til, at biblioteket det er et sted, hvor man er sikker på, at man møder troværdighed, man møder hjælp, man møder imødekommenhed. Så den tillid, den skal vi også bygge videre på. Det er et moderne mødested, som vi også skal være med til at udfolde. Det betyder også, at vi er nødt til også i højere grad at diskutere teknologiske muligheder. Tilstedeværelse af bibliotekerne uventede steder, sådan at vi kommer længere ud med pop-up events. Øget samarbejde med vores øvrige folkeoplysende familier, for eksempel vores aftenskoler. Det er ikke konkurrenter, det er samarbejdspartnere. Og så kan bibliotekerne noget helt unikt. De kan nemlig begejstre især vores unge mennesker. Og derfor så det arbejde, der er i gang inde i den åbne skole, synes jeg, vi skal have langt, langt mere fokus på. Vi skal have flere unge til at synes, at det er sjovt at læse. Og nu blev der sagt Harry Potter. Det er jo en alternativ måde, vi i Odense forsøger at stimulere unges lyst til at læse. Vi sætter byen på den anden ende og klæder os alle sammen ud og hygger os gevaldigt, også de voksne. Men børnene, de går derfra, og hvis ikke de har læst Harry Potter, så skal de i hvert fald hjem og læse det, eller måske oven i købet genlæse det. Og så synes jeg, at vi skal inddrage vores børn. Vi snakker meget om, hvad skal der til for at stimulere deres læselyst. Altså, det første, vi kunne gøre, det var at sætte os ned og kigge på dem og sige, hvad skal der til for, at du læser den næste bog? Civilsamfundet, at vi får dem inddraget endnu mere, synes jeg også er rigtig, rigtig vigtigt. De her og rigtig mange andre forhold ser jeg frem til at diskutere i de kommende år sammen med jer. Og jeg vil også godt sige, at jeg er den holdning, at enhver beslutning bliver bedre af flere indspark og flere perspektiver. Og at vi alle sammen kan noget, og der er også noget, vi ikke kan. Der er noget, vi ser og vi ikke ser. Så jeg håber også, at I vil bruge muligheden for, hvis I får en rigtig god idé, eller I ser noget, der er bøvlet eller besværligt, at så er I velkommen til at tage fat i mig, fordi det kan være, at det er noget, der ikke er noget, vi har set eller tænkt over, og vi kan kun blive klogere ved at berige hinanden. Så tusind tak for tilliden. Jeg skal gøre, hvad jeg kan for os at leve op til den. Tak for det. Tak for det. Og Jane, hvis du vil blive heroppe, fordi vi skal lige have præsenteret også anden næstformand inden, og så tror jeg nemlig, fotografen gerne vil have et billede af hele formandskabet. Så skal jeg lige sige, at det der med, at du nu var lidt bekymret over, hvad ældst i Odense Byrådet, det kan du ikke være bekymret over. Det er meget værre som mig at være den yngste i 35 år. Men nu kommer vi til anden næstformand. Ja. Og der har jeg fået et navn, men jeg kan høre, at der også vil blive sagt noget. Værsgo. Ja, fordi på Gruppe B's temamøde, der afholdt vi også valg til faglig næstformand i Danmarks Biblioteksforening. Og den nye faglige næstformand, det er Jakob Lærkes fra Gladsaxe Bibliotekerne. Så Jakob, ordet er dit. Så håber jeg, at der er nogle af jer, der vil bære over med mig, for at der er måske noget af det, jeg siger, jeg har hørt før. Men jeg tænker alligevel, at jeg vil introducere mig for et politisk niveau. For det er lige præcis det, der er styrken her. Det er bibliotekere
og politisk niveau taler sammen. Jeg er bibliotekschef i Gladsaxe, og jeg har i løbet af min karriere arbejdet med næsten alle slags forskellige kulturtilbud. Sportstilbud, kulturhus, foreningsdrift, foreningskulturhus og også kommerciel biografdrift. Den er der vist ikke så mange, der har. Men det, der er kernen i det, så man siger, den sidste af dem, det er, jeg har arbejdet også med at oprette folkeskolebiblioteker. Og hvis der er noget, som jeg synes er interessant, og en kop kaffe, jeg gerne vil invitere mig på, så er det lige præcis den, Lars og Vagn har. For den her diskussion om at skabe en læsestrategi sammen, sammen med skolerne, vi er nødt til at forpligte os på hinanden. Vi er nødt til at være bevidste om, hvad det er for nogle styrker, bibliotekerne kommer med. Bibliotekerne ikke vil holde op med at være interessant for skolerne, hvis vi overtager og bliver et nyt hjemmelæringsmiljø. Vi kommer med en styrke omkring inspiration og læsning, og det er det, der er det interessante. Det, vi har behov for, det er, at vi forpligter os på hinanden. Og det, tænker jeg, der skal en strategi og en fælles strategi til for. Nu mere end nogensinde er der behov for bibliotekerne. Bibliotekerne er en forandringsfaktor, som kan spille positivt sammen med lokalsamfund om læringsopgaver, skolesamarbejder, ældreområder, medborgerskab og byudvikling. Men biblioteksområdets største styrke, og det ser jeg også til, kan man sige, et politisk niveau, det er kombinationen af en national sammenhængskraft og et kommunalt råderum. Bibliotekerne er ofte det kit, der binder tingene sammen. Og det skal selvfølgelig fremgå også af en ny lov. Det er den her sammenhængskraft, den skal vi sikre ind i loven. Det er det, Erik han nævner faktisk. Og den sammenhængskraft skal vi sikre på et foreningsniveau som her. Hvis vi ønsker et samfund med borgere, der kan se ud over Facebooks algoritmer, eller overhovedet ved, at de er der, ved, hvad en filterboble er, og ved, hvorfor at verden ser sådan ud gennem Facebook, som den gør, så er bibliotekerne en vigtig spiller. Public service handler ikke kun om, at medier er tilgængelige, eller bøgerne står på regionen. Det handler om meget mere. Det handler mere om at få folk til at åbne sig og interessere sig for andet, end det, der ligger lige for. Det handler om at tage del i samfundet. Det handler om, at vi vil have et samfund, der bliver mindre polariseret og ikke mere polariseret. At grundlaget for vores demokrati er dialog og politisk debat. Og det er noget af det, vi også skal arbejde for, der skal ind i en lov. Det her med, at vi skal understøtte debatten og dialogen. Det er nemlig grundlaget for vores videnssamfund og en forudsætning for demokratiet. I har alle sammen hørt formålsparagrafen rigtig, rigtig mange gange, men jeg vil stadig bare gentage, det er så vigtigt, at vi får flyttet fokus væk fra specifikke materialer til mennesker, til viden, til aktualiteten. Vi ved alle sammen, vi har talt om det flere gange i dag. Det er så vigtigt, at vi beholder det kommunale råderum til at gå ind i de her samarbejder, der hvor de er centrale. Danmarks Biblioteksforening har igennem de sidste mange år været afsender på et utal af vigtige debatter og projekter og fået sat fornyet fokus på bibliotekerne. Det arbejde, Tænktanken har gjort med at undersøge og sætte fokus på vigtige emner, og det arbejde, det siddende repræsentantskab, og her kipper jeg virkelig på hatten, foreningen og direktøren har gjort, den skarpe og den vigtige stemme i debatten har været uundværlig, og den vil jeg rigtig gerne bidrage til at føre videre. Tak til Jakob. Og vi kan også nu konstatere, at vi har fået en anden næstformand, som ikke bøjer sig for pres. Og det er jo udmærket. Skal vi ikke lige få hele formandskabet herhen, så vi kan klappe af dem? Tak skal I have. Tak for det. Så er vi nået frem til punkt 7, som er indkommende forslag, og der var det sådan, at fristen var 15. marts for at indsende forslag. Der blev ikke indsendt nogen forslag inden 15. marts, så derfor er der ingenting at behandle under punkt 7. Og det betyder, at vi går direkte over til punkt 8, som er eventuelt, og jeg skal høre, om der er nogen, der ønsker ordet under eventuelt.
Formanden? Nej. Okay. Hvis der ikke er nogen i salen, så betyder det nu, at generalforsamlingen hermed er overstået. Tak for en formidabel flot opførsel. Tak.